Go. Randers Regnskov. Vi har valgt 2 planter at arbejde med for Randers Regnskov, og den første plante er bananplanten. Som hedder Musa sp på latinsk. Der findes over 35 forskellige arter af bananplanten, som er hovedsageligt 2 forskellige steder i verden, Sydamerika og Asien. Bananer, vi spiser dagligt, kommer fra Syd- og Mellemamerika. Den første kendte banan, der blev dyrket, var 5.000 år før Kristi fødsel, og det var i Papua Ny Guinea. Udfordringer planter i regnskoven kan komme ud for er f.eks. ved lys, da der er meget tæt bevokset i regnskoven, og kun 0,2% af lyset kan komme ned igennem kronen og ned til skovbunden. Og næring er også et stort problem, ikke fordi der er lidt næring i en regnskov, men fordi der er så utrolig mange planter der, som bliver nødt til at deles om den næring, der er der. Det regner også utrolig meget i en regnskov, og derfor har det navn regnskov. Men planterne er nødt til at kunne modstå den her regn, fordi at de bliver pisket med regnen hele tiden. Det er også utroligt varmt i en regnskov hele året rundt, så derfor skal planterne også kunne modstå det klima. Der er også mange planteædere i en regnskov, da der er en stor biodiversitet, og planterne skal derfor kunne modstå eller forsvare sig mod planteæderne, så de ikke bliver spist. Formering kan også være et problem, da det er svært at få et insekt til at flyve mellem 2 ens planter, og så den kan formere sig, da der er sådan en stor biodiversitet. Derfor er en ukønnet formering en meget stor, eller bred, hvad kalder man det? Det bliver meget benyttet i en regnskov. Eller bliver i hvert fald benyttet i forhold til bananplanten. Og som jeg skal se her, så har vi kronen, som ligger heroppe, og den er meget tæt bevokset, og underskoven hernede under. Nogle planter benytter sig af strategien til at gro sig utrolig høje, så de kan modtage en masse lysenergi, hvorimod andre bare gror op af planterne her, så de ikke behøver at bruge så meget energi på at vokse op. En epifyt. Ja, som for eksempel en orkidé, jo. Men den generelle strategi er at vokse utrolig hurtigt opad, og så ikke bruge så meget energi på at vokse stor og tyk. Bananplanten befinder sig. Ja, lige nok det. Bananplanten befinder sig hovedsageligt i Borneo, som ligger på grænsen mellem Malaysia og Indonesien. Og som jeg skal se her, så regner det utrolig meget i en regnskov. I Danmark har vi et gennemsnitsnedbør om året på 745 mm. Vi kan altså se her på bare de første 3 måneder fra januar til marts, har der været regnet lige så meget, som det regner på et helt år i Danmark. Så det regner utrolig meget i en regnskov. Man kan også se temperaturen, den er forholdsvis høj gennem hele året. Den falder aldrig under de 26 grader, og det er jo forholdsvis varmt. Og som vi kan se her, bananplanten, som jeg har billedet her, den benytter sig af en strategi, hvor den i stedet for at få bladene til at falde af, så bare får bladene til at gå i stykker, fordi de her blade kan stadigvæk have fotosyntese til at foregå i sig. Så i stedet for at skulle til at gro et helt nyt blad, så kan den bare benytte sig af de her ødelagte blade i stedet for. Så har vi klimaet. Wow. 3 kroner. Der er meget vind i toppen, eller ikke meget, men i forhold til resten af regnskoven er der meget vind i toppen. Der er forholdsvis varmt, der er meget varmt midt på dagen, hvor solen bager, og luftfugtigheden midt på dagen er også noget lavere, end den er om natten. Jo længere ned du kommer ned af mellemlaget af skovbunden, jo mindre vind kommer der. Som her, der er skovbunden, der er ingen vind stort set. Og temperaturen bliver også jævnere, fordi sollys ikke kan komme derned, som vi ses herovre. Men at jo længere nedad du kommer i planterne, så helt nede i skovbunden, der er kun 0,2% af lyset fra solen, som kommer ned igennem alle lagene. Og som I kan se her, så har vi en fødekæde, ikke var det en regnskov, men i stort set alle økosystemer, hvor vi har planten, som bliver spist af planteæderne. Planteæderne bliver så spist af rovdyr, så bliver rovdyrene spist af andre rovdyr, eller bare dør af andre årsager. De rovdyr bliver så nedbrudt af svampe eller andre nedbrydere, som f.eks. diverse bakterier. De omdanner så stofferne fra organiske til uorganiske stoffer, som planterne kan optage. Og grunden til, at der bliver med, at den her cyklus kan foregå, er, at der bliver hele tiden sat mere og mere energi ind i af solen, da vi mister energi hele tiden på grund af varme og sådan noget. Men solen, da det er en stort set uudtømmelig energikilde, kan den her cyklus foregå, da planterne benytter sig af fotosyntese og skaber mere og mere energi i cyklusen, som dyrene kan optage. Formering. Bananplantens udbredelse. De formerer sig ved hjælp af ukønt eller vegetativ formering.
Det foregår oftest ved, at en del af roden brækker af, eller bliver til en ny bananplante, som ikke ses i det billede her. Men den her viser en anden variabel af den, hvor den udsender nyt skud langs jorden, og den så slår rødder, og derved så bliver den større og større meget hurtigt. Produktion. Bananplanten producerer op mod 40 kilo bananer per klase, og det er en klase. De kan høstes cirka en gang i måneden. Størstedelen af alle de bananer, der bliver produceret, bliver eksporteret til Vesten. Vestens bananer, eller dem vi kender, de er sådan 10-15 cm lange på en god dag. Og dem de selv spiser dernede, de er noget større, som også kan ses her. Hvor der er et lille barn som et målestoksforhold, den her kæmpe banan her. Der er væsentlig forskel. Og vores anden plante, bambusen, som hedder Bambusa vulgaris på latinsk. De vokser i Asien og Sydamerika og er verdens største græsart. De kan vokse op mod 1 meter i døgnet, og de kan blive op til en 40-50 meter høje og 30-40 cm i diameter. De blomstrer efter 60-100 år, og derefter visner den øverste del, eller den overfladedelen af planten, og derefter går der cirka en uge til 2, inden rødderne har slået et nyt skud, og så starter vi forfra igen. Så den vokser utrolig hurtigt. Jeg kan godt lide de der små input der. Lokalitet. Bambusen ligger hovedsageligt i Asien, men der findes også noget i Amazonas regnskoven i Sydamerika. Formering. Bambus anvender samme formeringstype vegetativ, som bananplanten gør. Den spreder sig ved hjælp af et meget stort rodnet og sender nye skud op hele tiden. Ja. Næring. Og måden, bambusen optager sin næring på, er, at den skaber de her ekstremt store rodnet. Det er også derfor, bambus er så svært at slippe af med ude i haven. Altså, hvis du har prøvet at rive noget bambus op, det ved jeg ikke, om du har, så er det utroligt svært, fordi de her rodnetter, de ligger nede i jorden, og du bliver nødt til at grave alle rødderne op. Hvis du ikke har fået det hele med, så kan du risikere, at der går nogle nye bambus ud om nogle år. Og det er også derfor, man ofte kun ser bambus i bambusskov. Så for eksempel her kan du se billeder af det. Der er ikke rigtig andre planter end bambus. Det er utroligt svært for de andre planter at optage den her næring, fordi bambusen dækker stort set hele skoven. Og det er også den måde, den kan optage næring på og sikre sig og få nok næring til at kunne vokse med den ekstreme hastighed, den gør. Den dækker egentlig hele skoven. Bambusens forsvar. Den kontrollerer jorden ved at kunne have et stort rodnet, som Nick også lige fortalte. Og derudover vokser den meget eksplosivt for at undgå, at skuddene bliver spist. Men det er egentlig ikke kun dårligt for planten, at den bliver spist. For det får planten til at gå hurtigere og kæmpe mere for at komme op i vejret hurtigere. Det er lidt ligesom din græsplæne. Hvis du ikke slår den om sommeren, så den gror, men den ikke med samme hast, som hvis du slår den jævnligt. Og grunden til det er jo, at bambusen er en græssort. Og en af bambusens naturlige fjender er pandaen, da pandaens kost består 99% af bambusskud. Og en anden fjende er os mennesker, da vi godt kan lide at benytte bambus til f.eks. huse, værktøjer, redskaber, møbler og sådan noget. Men det samme er vi mennesker og pandaer egentlig ikke en stor trussel for bambusens udryddelse, da den gror utrolig hurtigere og utrolig svær at slippe af med. Og her har vi den primære brutto- og nettoproduktion i en regnskov, sammenlignet med en dansk bøgeskov. Vi kan se her, at vi har en nettoproduktion tons tørstof per hektar i måned i vækstsæsonen i en regnskov, som ligger på 2,5, hvor vi har en nettoproduktion af tons tørstof per hektar i måneden i vækstsæsonen på 2,4 i den danske bøgeskov. Vi kan se, at de egentlig er meget lige, og det er måske lidt overraskende, da man vil regne med, at regnskoven den vil gro eller have en langt større nettoproduktion. Men grunden til det er, at vi kan også se herover, at regnskoven har en bruttoproduktion på 80 tons tørstof per hektar om året, men der er sådan en stor biodiversitet, og der er sådan tæt sammen. Planterne lever meget tæt derovre og optager derfor alt det her tørstoffer, eller dyrene spiser tørstofferne. Og derfor har det så kun en nettoproduktion på 30 tons tørstof per hektar om året.
Men grunden til, at den kan have sådan en langt større brutoproduktion er også, at regnskoven kan vokse hele året, hvor vi i Danmark har måske 4-5 måneder om året, hvor bøgeskoven egentlig gror.